Velkommen til lokalområdet Sjørslev-Demstrup. Sjørslev-Demstrup er det nordligst beliggende lokalområde i Silkeborg Kommune og grænser op til Viborg Kommune. De to landsbyer ligger i et gammelt landbrugsområde. Bebyggelsen i byerne består både af ældre huse og nyere parcelhuskvarterer. Vi bor små 1200 mennesker i området. Mellem Sjørslev og Demstrup ligger et område med skole, sognegård, egnscenter og sportsplads. Sjørslev Skole har 130 elever fra 0. til 6. klasse og en stab af dygtige og engagerede lærere. Skolen er renoveret og udvidet gennem de seneste år og står i dag som en helt moderne og veludstyret skole. For ganske få år siden fik vi blandt andet en helt ny indskolingsafdeling og SFO. Børnehaven Kratgården har til huse i et nedlagt landbrug med tilhørende 4 tønder land. Kratgården har et stort udeareal med dyrehold, egen miniskov, køkkenhave og bålplads. I alt råder man over 22.000 kvadratmeter. Der lægges stor vægt på både udendørs og indendørs aktiviteter. Områdets 7 dagplejere mødes et par gange om ugen med deres børn, enten som her i egnscenterets hal, eller når vejret er til det, på den kommunale legeplads i Demstrup. Plejecenter Solgården har plads til 22 beboere. I plejecenters aktivitetscenter er der forskellige aktivitetsmuligheder. En formiddag om ugen er der for eksempel mulighed for at få en hyggelig pot billard, og hver onsdag eftermiddag har brugerrådet åben café, ofte med forskellig underholdning. Her har brugerrådet inviteret til Mortens aften med andesteg. I 2006 kunne vi efter en meget stor frivillig indsats indvie Sjørslev-Demstrup Egnscenter. Egnscentret har et veludstyret motionscenter, og i idrætshallen har Sjørslev-Demstrup Idrætsforening mange forskellige aktiviteter. I flæng kan nævnes zumba, bodytoning, håndbold, badminton for både børn og voksne, indendørs fodbold, motion for pensionister og indendørs petanque. Desuden findes her veludstyrede metal- og træværksteder, og begge værksteder står til fri afbenyttelse for alle interesserede. På sportspladsen er der aktiviteter sommeren igennem, og hvert år arrangerer idrætsforeningen fodboldskole i samarbejde med DGI. I en hel uge i juni måned holder vi sommerfest på området omkring egnscentret og sportspladsen. Den begivenhed har altid stor lokal opbakning. Skal man holde sin egen private fest, så er Sjørslev Sognegård et oplagt sted. Hvis man ønsker det, er værtspart gerne behjælpelig med at sørge for hyggelige lokaler, festlig borddækning og god mad. Skulle du have fået lyst til at bosætte dig i vores lokalområde, så er der byggegrunde til salg. Et boligselskab tilbyder rækkehuse i forskellige størrelser, og i begge byer er der moderne ældreboliger. Midttrafiks rute 60 mellem Viborg og Silkeborg går igennem Demstrup by af den stærkt trafikerede vej nummer 52, og her har vi et stort ønske om, af hensyn til skoleelevernes sikkerhed, at få krydset sikret, eventuelt med en lysregulering. Og så håber vi naturligvis, at vi fortsat kan bevare vores skole og egnscentret med de mange gode aktivitetsmuligheder.